Gummidyr. Det kan være, du viser med en af dine gummifisk. Hva? Det kan være, du viser mig en gummifisk også. Ja. Jeg skal bare lige tage den her. Den vil du bare lige, så du rykker ud. Ja. Jamen, de ved jo ikke, du er kok, så det kan ikke være derfor. Nej. Man skal helst ikke afsløre sin... Nå, hvad så? Hvad skal jeg tage? Skal jeg tage noget op her, eller hvad? Bare lige for at vise dem, det ser altid bedre ud, når du holder den op, ja. Skal tage den to her? Og ham, den gamle, det var spinder. Og du tager med gummidyr. Yes, ja, mange tak. Så vis mig lige det gummidyr der. Probate. Og probate, de har lavet reklame alle mulige vegne om på putfiskeri generelt og dit med den. Ja. Altså, du skal selv sætte krogen i. Men der har jeg her. Ja, man skal selv sætte krog i, ja, ligesom... Jo. Ja, men der er lige en ting, man skal passe på med de pakker, der er. Pas på, at børnene ikke spiser dem. Det ligner at slikke, ja. Ja. Det er rigtigt. Kan du ikke se det? Jo. Og så er det så mig, der får meget slik af kunderne. Hvis jeg får, så er det en, der æder dem, sgu da. Indtil jeg finder ud af, at det ikke er...